12%. I år ventes en vækst på mindst 14%. Og vi skal hjem til en dansk virksomhed. En virksomhed med bare 15 ansatte er blevet udnævnt til årets vækstvirksomhed 1993. For virksomheden, der ligger i Gøl ved Aalborg, er opskriften på succesen, jamen det er rent trolleri. Virksomheden hedder Troll Company, og sådan ser produktet ud. Og sådan. Og sådan. Verden over blev der sidste år solgt 15 millioner af de populære trolde. Vi mener, at det har noget at gøre med, at vi ikke giver troldene navn og ingen identitet. Det lader vi folk selv om at bestemme. Det gør det jo lidt mere spændende, og selv kan få lov til at skabe den verden, som ens trold skal leve i. Troldene overlever andre legetøjsstiller som Turtles og Dinoer, og de kan også være med i det store udland. 91% af omsætningen hentes ved eksport. I flere lande kan man nu få troldespil, troldetøj og troldetegneserier, så Troll Company får store licensindtægter. I 1959 snittede Jeppe Dams morfar den første trold i træ. Siden er firmaet vokset, men Jeppe Dam er blevet ved jorden. Jeg er troldmands lærling. Nej, jeg har gået i skole i 9 år, og så er jeg ellers selvlært. Jeg læser alt det, jeg kan komme ned af, som er relevant. Og så ellers så har jeg startet hernede fra bunden i virksomheden. Jeg har prøvet de fleste ting her på fabrikken. Hvordan er det med de andre ansatte? Der er heller ikke rigtig nogen, der har en længerevarende uddannelse. Den eneste, det er min kone. Hun er tosproglig korrespondent. Og så er hun en yderst effektiv ung dame. Altså vi har det rigtig hyggeligt, vi har det sjovt hele tiden. Selvom vi har rigtig, rigtig travlt, så der er altid grin og ballade her. I Troll Company tror man i det hele taget mere på sig selv, end på tidens successtrategier. Jeppe Dam giver ikke meget for konsulenter, management og aggressiv markedsføring. Vi tror, at vi er bedre til det selv. Jeg synes ikke, det er nogen grund til at give penge ud til nogen, som skal komme og fortælle os, hvordan vi skal gøre det, fordi vi vil gøre det på vores helt egen måde. Trold kan altså tæmmes til det positive. Det er Børsens nyhedsmagasin Unibank og revisionsfirmaet Arthur Andersen, der har kåret Troll Company til årets mest hurtigvoksende virksomhed. Og så skal vi til nyhederne fra valutamarkedet og børs. De er ikke så store i dag. Ugens første dag har været ret rolig, men dog med nogle udsving.